Valg. Endelig. Nu. Valg. Endelig. Nu. Valg. Torsdag den 15. september i 2011. Altså hverken 2007, 2008 eller 2009, eller 1779, eller 2013, eller 2020. Nej. Det bliver torsdag den 15. september i 2011. Valg. Nu. Endelig. Valg. Nu. Endelig. Valg. Men det kommer for sent. Valg. Det bliver uden SF. Valg. Så sagde han i forsættelse. Valg. Det bliver uden SF. Valg. Nu. Endelig. Det garanterer jeg dig for. Jeg ønsker alle danskere et godt valg. Det er rigtig god timing. Fnider, slagt. Så begynder du bare. Og spørg noget andet. Det garanterer det for. Derfor er jeg nødt til at sige som finansminister, at der udskrives valg til Folketinget til afholdelse torsdag den 15. september. Det er derfor, så Bertel Haarder har været her. Og jeg synes egentlig, han skulle holde inde. Hold inde. Ud. Hold inde.